En ventilator har opfundet et nyt ventilationssystem, som kan ventilere bygninger uden rør. Vores system det bruger 15% af den strøm, et tilsvarende rørført ventilationssystem vil gøre efter de nye krav, som kommer i 2015. Det, hvor Stupac er inde i billedet, det er i forhold til at optimere vores konstruktioner og det, vi kalder for vores kassette. Inden vi gik over til en EPS-løsning, der havde vi en stålkassette. En stålkassette, som skulle samles af stålleverandørerne, svejses og bukkes, og egentlig der var meget forarbejdning af stålpladerne, inden det blev til en stålkassette. Og det vi så gør i dag, det er, at de får simpelthen den her EPS-kassette samlet direkte fra os, og de kan stoppe den direkte ind i udsparing, uden noget for en dyrere montagetid. Og vi har egentlig også sparet en komponent, kan man sige. Vi forhørte os jo lidt om, hvem skulle man tage fat i, når det handlede om EPP og formstøbt EPP og formstøbt EPS. Og der blev vi opmærksom på, at Stupac laver nogle gode løsninger. Og så har vi egentlig haft et udviklingsforløb sammen med Stupacs udviklere, hvor vi har siddet vi har siddet med den gamle komponent, den gamle stålkassette, og så har vi sagt, at det er det her, den skal kunne. Men hvordan kan vi så gøre? Hvordan kan vi opnå de samme funktioner i et andet materiale? Vores samarbejde med Stupacs udviklingsafdeling har været helt i top. Altså det har været proaktivt, og det har været sådan meget resultatorienteret. Altså det skridt, vi har gjort sammen med Stupac, det vil jo gøre det mere simpelt at installere ventilation i eksisterende bygninger. Det, der er den helt store omkostning, når man skal installere ventilation i eksisterende bygninger, det er montage. Så det betyder jo, at vi har fået mere tilfredse kunder. Altså i og med, at montagetiden er reduceret, og det er meget mere simpelt at montere de her enheder, så er vores kunder generelt blevet mere tilfredse. Det har også betydet, at vi er blevet mere konkurrencedygtige, i og med, at vores produkt er blevet optimeret. Vi har sparet den her kassette i stå, som nu er blevet til en kassette EPS. For kunden ligger der nok en besparelse på cirka 10%. Så kommer der en besparelse på montagetiden. Det er nok en 5-10% oveni. Man sparer i hvert fald 5-10% på tiden. Og på den måde så bliver det også mere rentabelt for bygherren at installere ventilation i sit byggeri, fordi at tilbagebetalingstiden simpelthen reduceres, fordi at montagetiden er reduceret. På den måde har det samarbejde, vi har haft med Stupac, stor betydning for, man kan sige, udbredelsen af den her form for ventilation, som jeg ser den.